Mit navn er Gabriel, og jeg er vaskeægte Christian Søbo. Det har jeg været lige siden jeg blev født. Hvert år besøges vores lille ø mellem 40 og 60.000 turister. Det er noget af en chat. Mange af dem, de har alle de her sådan dumme spørgsmål. Man hører mange gange de samme spørgsmål, gang på gang, om og om, år efter år. Derfor har jeg lavet den her video. Prøv at besvare nogle af alle de spørgsmål, der kommer igennem ens liv som øbo. Så håber jeg, den gør jer lidt klogere. I kan forresten bare kalde mig for Buller. Når turisterne kommer til øen, plejer de at spørge mig om ting som, hvad laver I om vinteren, og hvordan får I tiden til at gå? Når de spørger om det, plejer jeg at sige, hvad laver I om vinteren, og hvordan får I tiden til at gå? Så synes de pludselig, det er lidt svært at svare på. Det gør vi også. Men jeg kan egentlig godt forstå, at folk er nysgerrige. De betaler en billet for at komme til en ø, der næsten ikke har forandret sig i over 300 år. Men svaret er, at der egentlig ikke er den store forskel på øen her, levemæssigt i forhold til andre steder i landet. Jeg vil svare på nogle af de mest stillede spørgsmål. Man starter først med at vise et lille resume fra mit eget liv. Så kan I sætte jer ind i barndommen på Christiansø. Og her er det. Beyond the dark, we'll find a brighter day. Can reach the top, feel the sunrise on our face. Nå, men vi må hellere komme videre. Håber det gav jer et lille indblik i barndommen på Christiansø. Men vi må hellere komme i gang med det første af de mest stillede spørgsmål. Folk spørger, har I nogensinde set en computer, og ved I hvad et TV er? Altså, har I elektricitet på øen? Svaret er enkelt og kommer her. Et lille kig igennem min lejlighed i øens østre længe i gaden på Christiansø.
kan I bare se, det er indrettet med det strøm, man har brug for. Det er stort set, som det er alle andre steder i landet. Videre til næste spørgsmål, som er, får I nogensinde økugler, og hvad gør I, hvis I vil være lidt alene? Økugler? Nej, det tror jeg ikke, der er nogen herovre, der får. Men hvad man gør, når man vil være lidt alene? Her er mit svar. Mit værelse er det bedste sted at være, når jeg vil slappe lidt af og være for mig selv. Det er mit, og der kommer ingen at forstyrre. Hvad de andre øboere gør, er jeg egentlig ikke helt sikker på. Men de har vel alle deres hus eller have. Ja, nogle af dem, de går måske en tur. Men skal jeg være ærlig, så ved jeg det ikke. Så er det videre til næste spørgsmål, som er, er det kedeligt på øen uden nogle jævnaldrende? Her på øen er det ikke alderen, det kommer ind på. Det er ligegyldigt, om man er ung eller gammel. 10, 12, 30 eller 60 år, alle er en del af hverdagen. Det ene tidspunkt hyggesnakker du med de voksne, hvor du en time senere leger skjul og tager fat med de mindre beboere. Om det bliver kedeligt i længden? Nej, man ser ikke bare de andre beboere som nogen, men mere som, ja hvad skal man sige, som ens anden lille familie. Man kender alle deres navne, familie, huse, ja hobbyer, og så meget mere end bare det. Godt nok er der ikke nogen jævnaldrende herover. Men det er det også lige meget, når man kan være langt mere tilfreds med det, man har og dem, man bor omkring. Næsten alting er alle tiders på Christiansø. All my life. I've had doubts about who I am, where I belong. Now, I'm like the arrow that springs from the bow. No hesitation, no doubts, the path is clear. Bliver dagene ikke lange, og er dagene ikke ens? Det er der mange, der kommer med. Derfor tror folk ikke rigtigt, at man kan bo her om vinteren. Der kan jeg så fortælle, I tager fejl. Vinteren, synes jeg, er det hyggeligste her på øen. Og nej, dagene bliver overhovedet ikke ens. Men tiden går derimod alt for hurtigt. Hvorfor skulle dagene overhovedet blive ens? Der er så mange forskellige traditioner på øen hvert eneste år. Nu er det blevet søndag den første advent, og det er tid til at tænde øens fælles juletræ. Det er en af øens årlige faste traditioner, man bare ikke kan gå glip af. To the fire.
Der er ingen forretninger på øen, andet end købmanden med de daglige varer. Hvad gør man, hvis man skal handle tøj, elektronik eller andre ting og sager, man ikke kan få på øerne? Den største del af indkøbene foregår via nettet. Mange her på øen finder det på computeren, hvor det jo derefter kommer med post. Der er dog også mange, der vælger at tage til fastlandet et par dage. Det kalder vi det, men det er jo bare Bornholm. Er man typen, der elsker at gå i forretninger? Ja, så er det mere besværligt herover, men det kan sagtens lade sig gøre. Det kræver bare mere tid. Tid. Oh, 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 oh